Det her, det er Danmarks første idrætsbibliotek. Det ligger i Æbleham Rønbergparken, som er et stort almindeligt boligområde i Roskilde. Det er et bibliotek, hvor bøgerne er skiftet ud med idrætsudstyr, og som danner ramme for at både det der spontane, selvorganiseret, at man kan gå ned og låne nogle løbehjul og tage en tur sammen med vennerne, låne bold og få gang i noget boldspil, men det danner også ramme for at invitere foreninger og forskellige samarbejdspartnere herud, og få lavet nogle forskellige træningsforløb. Vi har jo lavet mange forskellige samarbejder. Vi har samarbejdet med volleyball, vi har samarbejdet med boksning, vi har samarbejdet med bordtennis. Og bordtennis er så en af dem, vi sådan har rigtig meget samarbejde med, og har prøvet rigtig mange forskellige ting med. Allan Bentsen er en Bentsen, som er mester inden for bordtennis, og kendt navn her i Roskilde. Har vundet enormt mange priser, både i Danmark og i udlandet. Han er vildt hooked på den her idé, og være blevet protektor af stedet. Jeg er slet ikke i tvivl om, at det giver rigtig meget til boligområdet, at det her idrætsbibliotek startede op. Og de gange, jeg selv har været med hernede med mit bordtennisbat og nogle bordtennisbord, har der været rigtig mange unge, som har søgt de her aktiviteter her. Så jeg tror, at i forhold til, at de ikke har noget at give sig til om eftermiddagen, når de kommer hjem fra skole og alt muligt andet, så er det en fantastisk mulighed, det her. Vi blev kontaktet af boligselskabet, fordi at man kunne godt tænke sig at få noget bordtennisaktivitet. Fra gang til gang, så er der kommet flere og flere, og her i dag, hvor at der er blevet sat pokaler på højkant, der kunne vi jo godt se, så kom der lige yderligere nogle flere, fordi så fik vi faktisk nogle flere af de unge med. På sigt kan idrætsbiblioteket blive et mødested for alle mulige forskellige generationer, og ja, folk med mange forskellige baggrunde, både fra boligområdet her, fra foreningsliv, fra skoler, fra ja, daginstitutioner og andre borgere i Roskilde. Jeg tænker også, det kan være et rigtig godt sted for os, der arbejder boligsocialt i området, og for alle mulige kommunale aktører, at man i virkeligheden mødes her, at det skaber et samlingsmøde.